Malene, hun laver den der ting. Vi gør det kun 2 minutter, fordi hun skal helst ikke have sådan en kæmpe bevægelse. Nej. 5 sekunder. Ja. Nu. Du får ikke noget, tror jeg. Hvad er det? Har du fået store læber, Malene? Okay, du laver den der, og så skal du så sådan der, så skal du suge ind, ikke? Og så skal du så sådan 10 minutter, okay? It's gonna be fun, they say. Er det ikke sådan, say? Ved jeg ikke. Føles det mega ubehageligt. Hun har også lige gjort det, mand. Oh my god. Nå, han får lov til at se. Jeg fuck ikke lige. Nu har vi også fået Lukas fra min klasse til at gøre det. Okay, det bliver fucking sjovt, at jeg har 3 forskellige, der gør det på én video. Skal det ikke til, at du selv går med til det? Du går selv med til det, ikke? Det er ikke afpresning, nu. Og du har set det hende der pige, hvordan det endte, ikke? Fuck it. Nå. Så du ved ikke rigtig, hvordan du kommer til at se ud? Oh my god. Okay, Du filmer dig ikke nu? Hvad du gør? Du kan godt... Ej, de var ikke blå. må lige se. De er jo ikke... Ej, de er jo ikke blevet store. Oliver, kig lige. Oliver, kig lige. Nej. Du må ikke bare tage den af, så det går fucking ondt. Ja, man kan. Jeg har ikke selv taget den af. Jeg var ikke.